Her er lidt om pH. pH betyder pondus hydrogeni og blev opfundet af Søren Peter Laurits Sørensen, som var kemiker på Carlsberg. Han udgav i 1909 et kæmpe værk om pH-værdien. Og han opfandt pH-værdien for at have noget at måle surhedsgrad med. Han var træt af, at øl det bare smagte på en eller anden speciel måde, og alt efter hvem der smagte på det, så smagte det enten godt eller dårligt eller lidt bedre end sidst osv. Han ville have en måde, som man kunne måle det på, så han kunne producere øl i meget store mængder, hvor det gerne skulle være ens kvalitet. pH-skalaen går egentlig ud på at gøre meget store eller små tal ret nemme og spiselige. Så pH-skalaen går normalt, siger man, den går fra 0 til 14. Det er ikke helt rigtigt. Den kan godt gå fra noget negativt og op til 15-16 stykker. Men normalt bevæger man sig inden for 0 til 14, hvor 7 er neutral, det vil sige vand. Og alt under 7, det er surt eller syrligt, og alt over 7, det er basisk. Det er koncentrationen af H+-ioner per liter, som afgør, hvilken pH-værdi der er tale om. 1 mol H+-ioner per liter giver pH-værdien 0, og en tiendedel mol per liter giver pH-værdien 1, en hundrededel mol per liter pH-værdi 2 osv. Man kan måske lige lægge mærke til, at tallet under brøkstregen har lige så mange nuller, som pH-værdien har. Det er nemlig sådan, så pH-værdien er det samme som minuslogaritmen til molærkoncentrationen af H+-ioner, men så bliver det også rimelig nørdet. Man kan altså regne det ud. Her er en skala for, hvordan det ser ud rent grafisk, hvor man kan se, at koncentrationen af H+-ioner den er ud af x-aksen, og op af y-aksen, der er der så pH-værdien. Her er endnu et skema, hvor vi kan se, at neutralt det er 7 i midten, og så er der selvfølgelig tal til venstre og til højre. Helt normalt med de mindre tal, så kan man altså se, at koncentrationen bliver større af H+-ioner, og ude til højre, der bliver den mindre. Yes.